Trek Excalibur 8. Det her det er svaret på en kvalitetscykel fra Trek. En entry-level cykel, hvor du ikke skal ud og købe en ny cykel om et par år, fordi du skal opgraderes. Jeg synes, den har hele pakken, hvad det kræver for at starte på at cykle mountainbike i skoven. 12 Speed XT fra Shimano, og så er det med Shimano bremser, så man ser, at der er kun én kling foran. Man har ikke brug for mere. Så er det hurtigt spændende til salen. Det kunne være, at man var flere i familien, der skulle bruge den samme cykel. Forgaffen her, der er heller ikke gået ned ude på udstyret her. Det er en RockShox Duty. Man kan se, den er kodet. Det er ikke noget, det bare lige sådan ruster. Den er også låsbar. Jeg vil bare sige, at med sådan en luftgaffel og med sådan et garnityr i gearkast, det er sat på den her cykel her, og så at vi ved, at det er en lat aluminium, den her legering her, den er ikke noget, man bare lige har fundet i en opskrift, det er noget, man har givet penge for, så får man et high-end produkt til en rigtig god pris. Det, der er det gode ved det her, det er, at det kan blive din cykel. Du skal bare lige tage dit dankort, og så skal du lige skrive din adresse ind, så bliver den leveret til din dør. Helt komplet samlet. Du har også chance og mulighed for at køre til Røde Kro. Der er en butik dernede, der hedder Danny Bikes, og der er et ungt team, som tager imod dig med et stort smil.